Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbær, som min kanal. Velkommen til. Jeg vil lige vise jer noget. Det er min hund. Den er fuldstændig åndssvag. Jeg sidder og ser nogle videoer, før jeg lægger dem op på YouTube, som drejer sig om Kirsten. Og Kirsten, hun er helt rundt på gulvet over. Hun er inde i TV. Og at jeg kalder alle mulige steder. Hun er lige der. Og det her, det er den første time med hende inde i TV'et. Og den første time med hende, og vi lige kom hjem. Og hun kan ikke rigtig finde ud af, hvad der foregår, fordi jeg snakker derinde, men jeg sidder også her. Og samtidig, så har hun svært ved at forholde sig til, hvad der egentlig sker, og hvorfor det sker, og sidder hun sådan lidt. Du er både her og der, og hvad sker der? Hvad går du ud på? Meget imponeret over, hvad der sker i en TV. Det sidste tredje gang er lykkens gang. Jeg har lige skiftet de her to batterier ud. Fordi der var åbenbart ikke mere strøm på. Så må jeg håbe det sidste her, der er med mere strøm på. Kirsten, hun sidder og ser sig selv. Inde i TV'et. Og inde i TV'et, der bliver der snakket til Kirsten, jo. Og Kirsten, hun sidder meget optaget af, hvad der sker derinde i TV'et. Også Kirsten. Ja, det er spændende. Det er spændende, hvad der sker derinde. Jeg satte nogle videoer på efterhånden, fordi jeg sidder og kigger dem igennem, inden jeg lægger dem op, hvad det er, der kommer. Altså, jeg ser dem igennem for fejl, inden jeg smider dem op på nettet. Og Kirsten, hun bliver meget påvirket af det. Halen kører bare derud af, der sker et eller andet på skærmen, der drejer sig om mig. Jeg ved ikke, hvad det går ud på. Mit navn bliver gentaget og sagt og alt muligt. Men hun kan ikke, jeg tror ikke, hun kan genkende sig selv, men hun kan godt genkende nogle af lyden, der kommer derfra. Så det er lidt sjovt at se, hvordan hun reagerer på det. Jeg har haft en anden video, hvor hun også var sådan lidt helt oppe i... Hun sad helt hernede foran og kunne næsten ikke se TV'et, men det var nok til, at hun fandt det interessant. Og så sidder hun bare og kigger det op. Og det er jo både min stemme og hende og hendes lyd og så videre, der. Altså det er så skægt at se, hvordan hun reagerer på sig selv og på min stemme ind i TV'et. Den måde. Så hun bare hopper og danser rundt på. Lige nu der tager hun det stille og roligt, men i starten, du skulle da helt nemlig se, hold da. Spændte hun op og ned og ramte den, dirt, og kom op til mig og kiggede på mig, ned igen og kiggede på TV, kom op igen, kiggede på mig, så pegede jeg på TV, så kiggede hun på TV. Nej, jeg behøver ikke engang gå på gulvet. Nej, du behøver ikke gå på gulvet for at se TV. TV kan se herfra. Jeg ved ikke lige, hvad der foregår derinde. Men det ser delen lige måske ikke ud. Og før, der drejede det sig om hendes mad. Og der bruger jeg ordet S-Ø-G-E, sø. Og når jeg gør det, så kaster jeg samtidig et glas perler, som lander på gulvet. Og den lyd, der landede på gulvet, fik hende til at spænde den vej der. Fordi hvor der nu sagt, at jeg skal S-Ø-G-E hen. Og det var også omkring hendes spisetid, så jeg har lige serveret mad for hende. Og det gør jeg ikke længere på gulvet. Det gør jeg faktisk i et tæppe, som jeg har købt til hende, og det ser sådan her ud. Og det er i stedet for at putte det i en skål, så putter jeg det simpelthen i det tæppe her, for at hun får noget ud af sin mad, i stedet for at hun bare sluger maden eller spiser maden, så får hun lov til at søge efter sin egen mad. Og når hun søger efter den, så får hun brugt sin næse, hun får noget mental træthed også samtidig. Så det er faktisk super godt for hunden at ikke bare få det i en skål og ikke bare kan gå hen og spise. Og så bliver det også en form for samarbejde mellem hund og ejer. Yes, og så lægger hun hernede og fjoller rundt. Så. Er du færdig med at søge her? Jeg deler maden op i to portioner. Hun får det over to gange, fordi der er ved at være 45 gram, og det kan jeg ikke gemme på én gang, fordi så helt tæppet fuldt. Så hun får det over to gange i stedet for, og det synes jeg er lidt bedre for hende. Jepper. Det var bare lige det, jeg vil sige. Jeg vil bare lige vise det. Nu ligger kameraet her, så jeg kan lige optage igen, når hun skal jo så åndssvagt over, hun ser sig selv. Det synes jeg, det ser bare lidt skægt ud. Jup.
Og så kan jeg smide de her batterier til ladning bagefter. Fordi at, de var da helt flage. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.